Hej, Nulla. Hej, Lukas. Hej. Kan du smile? Hvad siger du? Agry. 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 Ja. Hvad kigger du på? Kan du kigge på far? Hej. Hej, Lukas. Hej. Hov. Må du ikke sparke til kameraet? Hvad så? Hvad laver du? Du falder ned. Lukas? Hej. Hej. Jamen, vi håber, at der bliver lidt mere frem.